Vi skal byde velkommen til aftens gæst, nemlig Herr Galacticos, Torsten Lagen. Tak for det. Efter en fantastisk karriere i spansk håndbold. Ja, og tysk også, ja. Og også tysk håndbold, og nu i dansk håndbold. Igen. KIF Kolding København. Velkommen hjem. Tak for det. Torsten, ja, nu tager jeg lige over. Du fik jo debut i weekenden mod Aalborg. Hjem og spille håndbold i en dansk hal igen. Hvordan var det? Jamen, det var selvfølgelig specielt. Det var en oplevelse, jeg havde glædet mig til. Det var en kamp i Brøndbyhallen nu her for KIF Kolding København. Og nu har jeg jo set, efter AG København har været i landet nogle år, jamen, så fik man en god fornemmelse af, at der var kommet god stemning til håndboldkampene. Det har også været tidligere, men alligevel et niveau højere, og det er det, KIF Kolding København har overtaget. Så jeg synes, det var en super fed stemning, super fed oplevelse. Første kamp, og det vigtigste for os var selvfølgelig, at vi fik 2 point mod de danske mestre sidste år fra Aalborg. Og du har været vant til som kender også lidt ind på, Berlin og spansk håndbold, hvor det jo er noget større. Hvordan er det så at komme hjem? Fordi det kan godt være, det er blevet imponerende i Danmark, men sådan sat lidt i størrelsesorden. Jamen, det er altid niveauer, selvfølgelig. Berlin var fantastisk. Tyskland er fantastisk, fordi de er tosset med sport alle sammen, ikke? Altså, vi spillede for 10.000 mennesker til hver hjemmekamp, vi havde der. Altid udsolgt. Berlin var der også volleyball. Der var også 10.000 til hver kamp. Der var basketball. Der var 14.000 til hver kamp. Der var ishockey. Der var 14.000. Og så var der her til Berlin også, hvor der også var fyldt stadion ofte, ikke? Så det var noget specielt at spille i Tyskland. Spanien. De ser noget mere håndbold. De er lidt, det er ikke den samme stemning, som man oplever i Brøndby her i lørdag. Så egentlig taget synes jeg, at det er et rigtig højt niveau, og jeg glæder mig til at se de andre danske haller, hvor jeg tror, at der er blevet, man har accepteret, at man nu går til håndbold og er fan, og man engagerer sig, man lever sig med, og ikke bare sidder og buer modstanderen, men også hæpper på sit eget hold. KIF Kolding København, en klub, der lige inden du skiftede her før sommeren, trak rigtig, rigtig mange overskrifter. Der blev i hvert fald skrevet om internt oprør. Peter Bredstorff Larsen blev fyret. Jeg ved ikke, om de kaldte det noget andet, men sådan tog det i hvert fald ud. Og der var lidt tumult omkring, hvorvidt spillerne også havde haft en rolle i at få sat... et mesterskab, der blev smidt. Hvad tænkte du om at skulle tilbage til en klub, der fyldte så meget, ikke for det gode håndbolds skyld, men for alt muligt andet? Jamen absolut, altså... Ingen tvivl, at man tænker sit, når man sidder og har valgt det sted, man nu skal hen, og man kan se, at det ikke fungerer optimalt. Jeg var stadigvæk sådan fortrøstningsfuld, ikke fordi jeg engagerede mig så meget i det, for jeg synes, at de par, der nu var involveret i, de skulle have lov til at bearbejde de ting, der nu var, og lave nogle evalueringer, fordi i starten af sæsonen, hvor den her konstellation kom op og gå af en rest af AG København, der bliver taget af nogle spillere, nogle sponsorer fra Øst, der så bliver samlet op af en traditionsklub i KIF Kolding i starten af sæsonen. Det er selvfølgelig nogle ting, man skal... man har aldrig prøvet det før, og selvfølgelig nogle ting, man skal have bearbejdet og fundet ud af, et nyt hierarki, der skal findes ind. Men jeg tænker også noget med, at hvis det havde været mig, der stod over for sådan en skifte, så har man haft 6 gode år i udlandet, nu rykker man hjem. Den klub, man tager udvalget, så... Altså, det ville have freaket mig ud, hvis jeg havde set de der ting lige før, man skulle til at tænke, hvad er det, jeg laver? Ja og nej. For mig var det helt klart, at jeg var stadigvæk overbevist om, at når jeg skulle hjem, så skulle jeg spille på allerhøjeste niveau. Og med det hold, der var og er i KIF Kolding København, er også overbevist om, at det er det bedste hold, vi har herhjemme. Så derfor var det for mig helt naturligt, her skulle jeg spille. Jeg har altid været meget engageret i hold, i det hold, jeg har spillet på, også med hensyn til organisationen og andre ting. Og har også derfor været anført i GOG, da jeg var der, og også i Füchse Berlin i de 4 år, jeg var der. Så det har også på en eller anden måde trækket mig, interesseret mig at sige, okay, hvad er de udfordringer, vi står overfor nu? Og jeg tror, at de største udfordringer er vi kommet hen over nu. Den hurdle, der var sidste år med lige inden sæsonstart, en gruppe på 4 mand fra Øst, et hold fra Vest, der blev spillere til overs, der blev trænere til overs, der blev mange ting til overs. Jamen, hvordan fik man landet det her? Der synes jeg stadigvæk, at Bredstorff gjorde et godt stykke arbejde sidste år, men kom ikke helt i mål, som man kan sige, når ambitionen er at vinde. Og der håber jeg selvfølgelig, at spillerne har gjort nogle gode evalueringer. Ny træner Henrik Kronborg synes jeg virkelig gør et stort stykke arbejde nu. Og vi har startet godt og fået de første 2 point i lørdags, og så er der masser at arbejde med stadigvæk, men jeg er fortrøstningsfuld og tror stadigvæk på, at vi har det dansk bedste hold i Danmark den her sæson. Og du har taget en gave med til os, Torsten? Ja, det har jeg. Hvad er det? Jamen, det... Vi kan starte med at sige... Jeg vil starte med at undskylde... Jeg vil larmer det lidt nu, hvis nej, jeg tager ud af posen. Det er bare larmløs. Ja, okay. Ej, jeg vil starte med at undskylde jo af det her lille rum, jo, fordi at jeg var blev lidt dårligt informeret, så jeg kom først lidt sent ud af døren, og det vil sige, at det eneste, jeg har med, det er altså en trænings-t-shirt, som...
som sådan er godt nok, men problemet er jo at træne i den her til formiddag, så den er jo ikke særlig lækker. Så medmindre I skal lugte til mit sved, så synes jeg jo ikke rigtigt, at vi skal hænge den op endnu, men måske skal en af jer have med hjem og vaske. Men det kan I selv styre. Ja, ellers det er ikke os, der skal sidde de næste par gange. Så bare op med den. Helst over med radiator. Lad os lige... Yes. Pak den lige ud engang. En blå sag, gul ved skuldrene, og så KF Kolding, Københavns logo med brystet. Blev der lavet mål i den? Jeg tror også, der er mål i den, og jeg tror også, der er et par huller i den, for der blev altid givet og taget godt til træning. Det er bare lidt harpiksrester. Og harpiksrester også, ja. Hvem laver hullerne i din trøje? Ja, det er jo primært en Joachim Boldsen og Lars Jørgensen, jo, fordi at, de er psykopaterne. Ja, lige præcis. Så skal de jo prøve at stoppe mig. Jeg har stadigvæk lange, hurtige, tynde ben, så de prøver at stoppe mig på forskellige måder, og det er jo ved at hive mig i trøjen. Sådan er det jo. Ja. Kan de få fat i dig? Ja, det synes jeg. Det er nogle store drenge. De er jo også lidt gamle, ikke? Jo, men det er vi jo alle sammen. Nå, det har jeg læst bare i et interview om, men det irriterede mig altid, når man sagde, at de var blevet gamle. Så det her ting skal jo lige nævnes, når vi nu har muligheden for det. Hvordan, du ser ind på det med nogle gamle drenge, også nogen, som var inde omkring landsholdet for nogle år siden, da du også var der. Hvordan er det, at det er sådan nogle gamle drenge, du kender derfra, som du spiller sammen med, og ikke en hel masse unge 22-årige talenter? Jamen, det tror jeg er et af de bevidste valg, jeg har gjort, og det er derfor, jeg er kommet til KIF Kolding København. Altså, på en eller anden måde er vi en gruppe af spillere, der er rigtig mange, Lars Jørgensen, Boldsen, Bo Spillerberg, Lasse Bosen, som i 1999, det var jo lang tid siden, vandt ungdoms-VM guldmedalje i Katar. Og på en eller anden måde er det jo så også, ringen bliver sluttet. Vi slutter måske også af sammen. Men vi har også bevist over et rigtig langt årrække, at vi har kunne spille på topniveau, også uden de alvorlige skader, som der er alfa og omega, for at kunne blive ved med at spille. Så derfor er jeg bare glad for, at vi har så meget rutine på holdet, men vi har stadigvæk også 21-22-årige unge spillere, der har kæmpe potentiale, og som der selvfølgelig også er med på holdet, og det skal man ikke glemme, at det er jo ikke kun ældre spillere. Altså, vi er jo ikke gamle, så kunne vi jo ikke spille jo. Men selvfølgelig er vi oppe i alderen. Selvfølgelig er vi rutineret, men det skal vi forhåbentlig også kunne vise på banen, at det er der er en forskel på os og de andre hold. Da du besluttede dig for at skifte midt i alt det her tumult, vi var inde på før, havde du et par lange telefonsamtaler med nogle af de her drenge, om det nu var... Om det nu var så klogt at skifte, og med tanke på alt det her tumult? Ja, det er rigtigt. Der var selvfølgelig tumult, men bund og grund handler det om, at det er et hold, man skal gå ind, finde en eller anden form for fællesskab, gå ind og vinde nogle håndboldkampe. Og jeg har også lidt den der holdning der, at håndboldkamp i dag går rigtig stærkt. Der er normalt 60 angreb til hvert hold. Man scorer cirka på 50% af sine angreb. Så bliver kampen nogle gange 30-30, nogle gange bliver den 31-30, nogle gange bliver den 29-30. Altså, nogle gange er der også nogle tilfældigheder, der afgør, om man taber eller vinder. Det var tydeligt, Aalborg var bedre end KIF Kolding København i finalerne sidste år. Men man skal ikke glemme, at KIF Kolding slog også et rigtig godt hold som Skjern i semifinalen osv. Der var rigtig mange gode ting, men det blev selvfølgelig bund og grund overskygget af de overskrifter, der så var i slutningen af sæsonen. Men jeg havde nogle snakke med spillerne om at høre, hvordan var det? Kunne det træningsmæssigt gå? Kunne det planlægningsmæssigt gå? Det er jo noget, en helt ny konstellation med, man er i Brøndby nogle gange, man er i Kolding nogle gange, man træner sammen i Ullerslev på Fyn. Hvordan kan det lade sig gøre rent fysisk? Og det synes jeg, vi har fået en rigtig god løsning på nu, og det arbejder vi videre med. Jeg besøger en fyr, som har et meget imponerende præmieskab. Ja. Der er et spansk mesterskab. Ja, der er to. Der er to spanske mesterskaber. Champions League. To gange. Dansk mesterskab. Tre gange. Hvad har vi ellers så gode ting med den? Ja, men spanske pokaltitler diverse, og dansk pokaltitler også. Så... Hvad hænger dine medaljer på? Har du en kronhjort, eller? Nej, faktisk, de ligger hjemme i skuffen, faktisk. Ej, de er rigtig ude. Nej, jeg glæder mig over oplevelsen frem for at skabe mindesten. Jeg tror... Når man har vundet det, så er det dejligt, og så er det også vigtigt at komme videre og sætte sig nye mål. En af de oplevelser, og det siger jeg jo ikke bare, fordi jeg er Real Madrid-fan, men fordi at Bernabeu jo er verdens største fodboldstadion, der spiller også verdens bedste fodboldspillere, og der havde de jo så også en af Danmarks bedste håndboldspillere inden en aften. Ja, det er rigtigt. Fortæl, hvad der sker, Torsten. Jamen, det er efter mit første år i Ciudad Real, det er jo tilbage i 2007 og 2008, jamen, der er vi så heldige der at have vundet alle de titler, vi nu kan vinde, altså det vil sige spansk mesterskab og Champions League osv. Og bliver så derfor, fordi vi er sådan ikke en datterklub af Real Madrid, men det er Ciudad Real, hvor jeg spiller, og er jo sådan en fætter-kusine-forhold af en eller anden art, der gør, at vi bliver inviteret ind på stadion for at skulle hyldes. Det er man meget glad for i Spanien, at hylde folk. Så i halvlejen fik vi lov til at
kom ind på Bernabeu i en kamp og fik også gode pladser og trykkede præsidenten i hånden. Så det var selvfølgelig en super oplevelse. Kiggede du rundt og tænkte, godt være, jeg skulle have spillet fodbold i stedet for? Ja, både over selvfølgelig, fordi at, vi var flere gange på Bernabeu, og det var super oplevelser alle gange. Der var altid udsolgt jo, og lige den, præcis den her aften fik vi jo nogle gode VIP-pladser lige bag ved spillerbænken, så vi kunne sidde og banke dem oven i hovedet, hvis de ikke gjorde det godt nok, ikke? Og vi havde selvfølgelig også vores eget fjernsyn, så hvis man lige gik glip af noget i kampen, jamen, så kunne du lige se det på langsom gengivelse osv. Ja. Så det er noget specielt, men når man så oplever Spanien, hvor det er så... De er så optaget af fodbold, jamen, så ved man også godt, at det er godt, at de tjener mange penge, men de kan heller ikke gå på gaden, og der er jeg altså meget glad for, at vi kunne gå, hvorhen vi havde lyst til, og gøre, hvad vi havde lyst til. Hvis du sådan kigger sådan tilbage, sportsligt, hvad er det så, der står skarpest sådan i hukommelsen, som det største minde, der har brændt sig mest fast? Jamen, der er mange forskellige ting, altså, men jeg tror, som for mig personligt, som personlige mål og hvor jeg har fået opfyldt mine drømme allermest. Det er ikke nødvendigvis at vinde Champions League, hvor jeg var en lille del af holdet. Det var med Füchse Berlin her for 2 år siden, hvor vi i en kvartfinale i Champions League, jeg ved godt, det lyder måske lidt mærkeligt, men det tager med 11 mål på udebane i Lyon, og er faktisk ude af den turnering, og så vinder så med 12 mål efterfølgende hjemme. Ikke? Det var så den der fuldstændig vanvittige følelse af, at man går ind til en kamp og tænker, okay, det her bliver bare pinligt, og så til den fantastiske eufori af en forholdsvis ny klub, som man selv har været med til at bygge op nu, også blandt de 4 bedste hold i Europa. Så på den måde er det faktisk sådan en oplevelse, der er vigtigere eller større for mig, end at vinde en guldmedalje. Skal vi ikke fortsætte med at frit lidt oplysninger ud af dit udlandseventyr? Vi havde tænkt os lidt, at vi skulle spørge, hvem er den største stjerne, du har mødt, er sådan måske både rent sportsligt og menneskeligt, men måske også bare lige høre kort, hvem det største svin, som du har mødt på en håndboldbane er. En gloværdig... vi taler jo nærmest om, Thorsten, at din karriere er ved at slutte, og det er jo ikke helt tilfældet. Der er jo lidt liv i det endnu. Ja, det synes jeg. Men vi vil jo smadret gerne høre, du har jo mødt nogle store stjerner rundt omkring, når du har spillet i 4 år i Spanien og 2 år i Tyskland. Hvem er den største spiller, du har mødt? Skal vi starte med det rent sportslige? Det rent sportslige? Hvem synes du har været den største, du ved, fornøjelse i ære? Jamen, jeg har også været heldig at spille sammen med mange, men altså for også, at det er nogen, folk kender derhjemme ved højtalerne, så er Olaf Fuhr Stefansson, der nu også har spillet et par år i Danmark. Han er klart en af de største, både rent sportsligt, men også menneskeligt. Altså, fordi at, han har lavet nye standarder, han tænker nyt, har leveret på meget, meget højt niveau, og så for at forsvare os ældre, så har han også leveret i en meget, meget høj alder jo, så det kan vi jo bruge som vores argument, at man altid kan være med på det her niveau. Ja. Det største svin? Jamen, der tror jeg alligevel, og det er en dag, jeg vil trække frem, jeg selv har spillet på hold sammen med en, der hedder Sergej Rutenka, en tidligere hviderusser, blev han nationaliseret slovener, så blev han nationaliseret spanier, og nu er han så nationaliseret hviderusser igen. En spiller, der har spillet rigtig meget for pengene, undervurderet, eller han er faktisk undervurderet, fordi han aldrig har spillet på et landshold, hvor han har fået succes. Men jeg tror, han har vundet 5 eller 6 gange Champions League nu. Spiller nu i FC Barcelona. Jeg kan huske en træning, hvor vi havde nogle af ynglingespillerne med, altså nogle af de små med op på en træningslejr, hvor ynglingespilleren synes Rutenka gik lidt for hårdt til ham, så han gav ham en albu i hovedet og gik ud fra træning og blev så også sendt hjem af vores træner på det tidspunkt. Men han er sådan en, hvor man siger, altså hvorfor? Der er ikke nogen grund til at gøre de ting, han nu rendte rundt og gør. Men det var det røde felt, han kom op i altid. Har du slået dig på ham? Ja, det har jeg også, men jeg har været heldig, at jeg har kun spillet på hold sammen med ham primært, så man slår ikke så meget på hinanden til træning. Jamen, jeg tænker, hvis man lige knalder en albu i hovedet på en yndlingsspiller, så kan man også godt gå lidt hårdt til den til træning en gang, men hvis der kommer en lidt kraftigt. Jo, men der var han alligevel anderledes, at det var det hierarki, at der var ikke nogen af de unge, der skulle røre ham. Altså, ja. Så også andre, der var på holdet og så videre, jamen, vi måtte godt gå til ham, men de unge, de skulle give ham frie tøjler. Er sådan danske landsholdsspillere, sådan hvis vi skal kigge sådan til 15 år tilbage i hvert fald, så har du en pulje at vælge fra. Hvem er så, skal vi måske ikke sige svin, så kan det være, at de kommer efter dig, men hvem går så sådan lige lidt mere til den, end nødvendigt er? Altså, så længe at de bliver på banen, og så længe at det bliver godtaget, at de gør, så går de jo ikke længere, end hvad nødvendigt er. Altså, hvem, det skal vi jo så lad os bare om. Men altså, min kære kollega Michael Knudsen på stregen, han har altid været en fantastisk hård hund, og har både kunne, det bedste også i de her sammenhænge er også både kunne tage imod, men selvfølgelig også dele ud.
Og han er klart en af de der typer der, hvor man bare tænker, nej, ikke ham i dag, fordi man ved bare, at man enten får man, eller gør man det bare ondt, når man kommer ind ad ham. Og det har været hans force, også derfor, at han har spillet på det høje niveau, han har gjort i så mange år. Man taler tit om med fodboldspillere, at der er dem, som man kan se, som er de dumme svin, som er dem, der får gul og røde kort, og så er der dem, der laver alt det beskidte, når kameraet er slukket. Er der også nogen sådan noget, lige med at lægge lidt harpiks inde i albueledet, eller sådan, altså... Der er masser af små tricks, og selvfølgelig for os stregspillere, der står inde på stregen og omgivet alle de forsvarsspillere, foregår der rigtig mange mærkelige ting. Altså, også som dommer ikke kan se selvfølgelig, og det er lige fra nive under armen til at give sheriffstjerner til alle mulige ting. Altså min egen værste oplevelse, eller det var så mig, der gav en, det var i en Europacup-kamp mod et græskold, hvor jeg blev simpelthen så irriteret på en eller anden forsvarsspiller, så jeg... i en aktion får fat i et eller andet, og bare river til, kan jeg huske. Og så bagefter kigger jeg på min hånd, og så er der bare rigtig meget hår, så jeg har altså op under hans armhule fået revet rigtig meget hår af, og han står bare og kigger på mig midt i kampen, og han er ved at slå mig ihjel jo. Og jeg står der og kigger på hånden, kigger på ham, kigger på hånden igen og tænker, okay, nu må jeg hellere se at løbe hjem i forsvaret igen. Men det er de der små aktioner, der nu er i håndbolden en gang imellem. Der kommer en sms ind, der står her. Hej Torsten, du spiller jo i dag i KIF Kolding København. Hej Torsten, hvordan fanden kan det være, at du valgte andet holdet? Parentes København, som spiller sammen med arvefjenden. Tænker du godt kunne komme på holdet hos Gudmekongerne? Hilsen Dennis Olsen, årets GOG-supporter i år 2000. Ja, Dennis. Ja, sådan skulle det ikke være den her gang. Men jeg har haft 10 fantastiske gode år på Sydfyn i GOG, og det var selvfølgelig også en mulighed, jeg skulle vende tilbage der. Men det blev det ikke i den her omgang. Ja, altså, i sportens verden nu må man jo aldrig udelukke noget, men altså, jeg har min kontrakt her i KIF Kolding København og koncentrerer mig om det. Og her i de næste 2 år i hvert fald er håndbolden min første prioritet, og derfor koncentrerer jeg mig om det, og så må vi se, hvad der sker bagefter. I sportens verden i dag sker der mange ting, kan man se på transfermarkedet her. Dennis Olsen, hvis du sidder derude, hør godt efter lige nu. Der er ikke noget, der er udelukket. Det kan godt være, at du pludselig en dag ser Torsten Dahl i GOG-farver igen. Vi har her, Torsten, fem små til dig. Det er fem valgmuligheder, ikke? Og du skal vælge den, du helst vil have. Er du klar? Jeg er klar. Så vi kan lære dig lidt bedre at kende. Ikke? Cocktailbar eller bodega? Bodega. Ja, tak. Karipølse eller tapas? Grøbost eller tapas? Jeg tager tapas. Ja. Ja. Kolding eller København? Kolding. Hvor du bor i dag, er det rigtigt? Det er rigtigt, ja. Du har slået ned i Kolding? Jeg har slået ned i Kolding. Når man er KIF-spiller, så kan man vælge, hvor man selv vil bo, eller hvad? Ja, det tror jeg, du kan rimelig mange forskellige steder. Jeg kan huske, jeg gik i gymnasiet i tidens morgen i Odense. Der var også mange OB-spillerne, der kom ind med 4-toget for at kunne træne i Odense. Så det har været i fodbold i mange år. Jeg tror, det er bare kommet ind i håndbold, at man er forskellige steder, og så kan man transportere sig derhen, hvor der nu er træning. Torben Winter eller Ulrik Wilbæk som landstræner? Nu blev det lidt af Chris. Ej, interessant, ja. Torben troede på mig i tidens morgen, så det er ham, der har givet mig chancen på landsholdet til at starte med min debut, så det må være Torben. Ja, det kan være, at vi lige skal grave den historie lige om et øjeblik. Du griner. Ja, selvfølgelig. Det er langt til siden, men vi er velkommen. Men så lad os tage den sidste. Landsholdet eller klubholdet? Ja, det vil blive klubholdet, fordi det har jeg jo selv valgt tidligere, at det er klubholdet, der er min prioritet, og det har det været et stykke tid, ja. Og du har også taget alt, hvad man kan tage med klubholdet? Det er rigtigt. Mangler du noget? Er ikke rigtigt, hva'? Jo, altså for mig, jeg var også med, det var derfor tilbage til Torben Winter, altså jeg var med i der, hvor det danske landshold begyndte at vinde igen tilbage i 2002 i Sverige, hvor mange af de, vi spiller på hold med nu, også var med, ikke? Og vi fik også en bronzemedalje i Slovenien 2 år efter. Guldmedaljen i Norge 2008, den vil jeg også rigtig gerne have haft med, fordi det var sådan ligesom... Det var dit toppen. Hold. Det var mit hold, og det var toppen af den præstation, den fødekæde, vi har nået været i gang i. Og jeg var desværre ikke med på holdet, men fuldt drengende, og på en eller anden måde er selvfølgelig også stolt over, at det lykkes. Men efterfølgende, så har det været meget udskiftning, så det var det hold, der toppede i 2008, jamen den savner jeg lige. Torsten Lagen, vi spurgte dig lidt tidligere, Torben Winter eller Ulrik Wilbæk som landstræner, der du kunne vælge, ikke? Og man må kun tage en, det var ligesom lejen. Så sagde du Torben Winter. Det er ham, du har haft det bedst med som landstræner. Er det korrekt?
Jeg hørte faktisk ikke spørgsmålet før, hvor du siger, hvem man helst vil have som landstræner. Det var bare de to navne, der, hvad der faldt mig mest ind. Men Torben troede på mig på det tidspunkt, tog mig med og fik min debut på landsholdet, som jeg så efterfølgende også sammen med Ulrik Wilbek har spillet videre på. Jo, ja. Og fået mine 150 kampe, så... Ja, det, vi strammede den måske, da vi sagde, at det ikke rigtig gik for den landsholdskarriere. Det er jo så, hvordan man... Det er en tolkning. Det er en tolkning af tingene, men... ja, altså... Hvorfor kan Ulrik ikke lide dig? Jeg tror godt, Ulrik kan lide mig. Jeg kan godt lide Ulrik. Altså, det skal lige understreges. Ulrik har haft det store luksusproblem, at vi har været rigtig mange gode spillere. Mm. Og der er ikke plads til alle. Sådan er det. Og i vores tilfælde var en Michael Knudsen med hans niveau. Han altid har leveret de sidste rigtig mange år. Altid selvskrevende. Og så kom vi andre efterfølgende. Og i den periode, hvor jeg var med, jamen, der var det så primært Jesper Nødsbo fra Barcelona og mig selv, der skulle kæmpe den normale anden plads, som der kun er til slutrunder. Og derfor har vi hele tiden haft en kamp om at komme med, og sådan er gamet i topsport i dag, og det har kun været en luksus for Ulrik, at han vidste, at der var topmotiverede spillere, der altid ville give sig 100% for at komme med på holdet. Mm. Og jeg har også haft store oplevelser under Ulrik, men på et tidspunkt var det nok at sige, okay, jamen jeg vil koncentrere mig om min klubkarriere, og forhåbentlig også med det program, der også er i dag, hvor der ikke er nogen pauser, når man både er med landsholdet og med klubben, og i udlandet, hvor der også er mange kampe og mange rejser, så simpelthen sige, okay, nu fjerner jeg landsholdsdelen, og så kan jeg koncentrere mig om min klubdel og forhåbentlig forlænge den nogle år måske også, som jeg også har gjort, taget min uddannelse færdig og gør mig klar til tiden efter håndboldkarrieren. Gør det ondt stadigvæk at tænke på at være blevet siddet fra der i sidste øjeblik? Ja og nej, fordi siddet fra i sidste øjeblik, altså da Ulrik kommer til, jeg tror det er i 6, jamen ja, der bliver tid fra, der bliver Nødsbo, kommer Nødsbo med, og han er med i 6, 7 og 8, tror jeg, i den stil. Så kommer jeg selv med igen, kæmper mig tilbage, der var mit store mål. Og det var det vigtigste for mig at sige, at jeg er god nok til at være med på det landshold, fordi det synes jeg selv, jeg er. Jeg er med et par år der, men står stadigvæk i skyggen af Michael Knudsen, hvilket stadigvæk er helt fair, fordi han har det niveau, han nu har. Ikke? Ja. Men fra jeg tidligere stod i skyggen af Knudsen, hvor jeg så selv var 22-23 år, jamen så var jeg selv blevet 30 år. Og så står man selvfølgelig og siger, nå mand, nu er jeg stadig, det er en ære at spille på landsholdet, selvfølgelig er det det, men jeg har været her før, nu skulle der også give plads til nogle andre. Og måske havde udskiftningen kommet automatisk, fordi lige præcis Michael Knudsen, Jesper Nødsbo og jeg selv var den samme årgang, mere eller mindre, og så stod der nogle toftbrødre og bankede på og så videre, og det, den udskiftning er kommet helt automatisk, og den har jeg accepteret, den er ikke en del af, og det havde været fint. Hvad betyder det sådan for venskabet med dem, man ligger og kæmper om, og ved, at det er enten mig eller Nødsbo? Jamen, det, nogle gange er det sjovt, at det gør også venskabet, kan sagtens gøre det tættere. Jeg har et super godt forhold til Jesper Nødsbo i dag, fordi vi jo, det er jo igen tilbage til, sådan er gamet, vi kender det. Træneren må kun tage en af os to med, og det har hele tiden været mellem os to, og vi hele tiden stået ved siden af hinanden og skulle blive målt og varet. Der blev man også nødt til at lave lidt pis med det, og lidt skæg med det i omklædningsrummet, fordi ellers blev det alt for alvorligt og uha. Og det vigtigste er, at det er bare til en landskamp og et slutrunde. Det er jo ikke, fordi der er nogen, der er døde. Eller det er stadigvæk bare en toppen af poppen, man kan få lov til at være med. Og hvis man ikke kan være med, jamen, så finder man noget andet at gå op i. Nu er du så tilbage i Danmark. Hvis nu du laver 12 mål i per kamp her, og så er der noget slutrunde på hjemmebane i januar. Altså, du sagde farvel til landsholdet i 2010. Er det et fuldstændig lukket land? Eller hvis nu Ulrik ringer og siger, jeg har sgu lige to stregspillere, der har sagt af i foden. Hvad siger du så? Ja, det er jo et fantastisk hypotetisk spørgsmål, og på grund der tror jeg bare, at jeg vil være meget diplomatisk at sige, at den situation sker ikke. Der er så mange andre gode, jeg tror, han vil ringe til først. Så den tror jeg bare, vi lader ligge det. Det er i orden.